Siden Ollerup Efterskole, sang og musik startede for 20 år siden, har skolen haft en drøm om at få eget koncerthus med god lyd og rigelig plads til publikum og optrædende. Og dermed var det lidt af en milepæl for skolen, da der til middag var rejsegilde på det kommende koncerthus, der får plads til 430 siddende eller 7-800 stående publikummer. Koncertsalen skal både bruges i den daglige undervisning af efterskoleeleverne og til den årlige række af koncerter, som skolen arrangerer med artister fra hele landet. Men forhåbentlig vil andre også gøre brug af koncerthuset, siger Paul Stenum, der er konstitueret forstander på Ollerup Efterskole. Så det kunne være at nogle af dem, der har mere erfaring med at lave store koncerter, at de vil booke, altså simpelthen vil, vil lege vores lokaler, og så lave nogle lidt større koncerter og, og events. Og det, det, ser vi, det, ser vi, frem til. Koncerthuset ventes at stå klar i slutningen af juni. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo